Sia, en sød lille pige. Sia, der er ikke så meget andet at sige. Hun har både en far og mor og en søster og bror. Sia, hun er altid glad, og også når hun spiser ulækker mad. Nogle gange kan hun godt være lidt skør, men er altid i godt humør. Hun kan godt være lidt skør, men er altid i godt humør. Godmorgen, fru lærer. Godmorgen, Sia. Hvad skal vi lave i dag? Vi skal have matematik. Ej, helt ærligt, ikke matematik. Matematik er da sjovt. Tjo, måske har du ret. Sjovt eller ej, i så fald skal I finde jeres matematikbøger frem. Fru lærer, jeg tror, hvis jeg har glemt min matematikbog derhjemme. Du kan bare arbejde sammen med mig. Tak. I laver bare derfra, hvor I er kommet til. Hvor er du kommet til, Sia? Jeg er kommet til side 12. Hvad med dig? Det er også. Skal vi arbejde sammen? Ja tak, det vil jeg rigtig gerne. Fedt. Må jeg også godt være med? Selvfølgelig. Kan vi få noget ro, tak? Undskyld, fru lærer. Det går nok, men nu skal vi arbejdsro. Skal vi følges hjem, Sia? Må jeg også godt følges med jer? Selvfølgelig, vi kan alle tre følges hjem. Fedt. Det er seriøst så dejligt at have en ven som dig, Sia. En ven, der altid er glad, lige meget hvad der sker. Jeg er fuldstændig enig. Jeg glæder mig altid til at se dig i skolen. Jeg bliver nemlig også altid selv smittet af din glæde. Men hvordan kan du altid være så glad? Tjo, altså, hvad er grunden til at være sur? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg ville ønske, jeg var lige så glad som dig, Sia. Jeg synes det også, du virker meget glad. Tak. Skal jeg hjælpe dig med at bære din taske? Jo tak, det må du da rigtig gerne. Hvor skal den egentlig bæres hen? Bare hjem til mig. Jeg bor lige derovre. Er det her? Ja, tak for hjælpen. Skulle det være en anden gang? Du virker da som en rigtig sød lille pige. Udover at være glad, er du også rigtig hjælpsom. Ja, du hjælper alle på din vej. Lige meget hvad er du glad. Også når du spiser ulækker mad. Lige meget hvad er du glad. Især når du tager et dejligt varmt bad. Du er også rigtig hjælpsom. Hjælper alle på din vej. Men du er ikke altid nænsom. Kun når vi er dig og mig. Lige meget hvad er du glad. Også når du spiser ulækker mad. Lige meget hvad er du glad. Især når du tager et dejligt varmt bad. Du er også rigtig hjælpsom. Hjælper alle på din vej. Men du er ikke altid nænsom. Kun når vi er dig og mig. Kun når vi er dig og mig. Kun når vi er dig og mig. Tak, venner. Jeg er hjemme. Hej Sia. Hej Sia. Hej mor. Hej far. Hej Alma. Hej Hubert. Har du haft en god dag i skolen? Ja, den var rigtig god, ligesom alle de andre dage. Dejligt. Mor, hvad skal vi have til aftensmad?
Vi skal have fisk. Ej, helt ærligt, vi har fået fisk hele ugen. Jamen, fisk er jo også lækkert. Det er godt, du er så positiv, Sia. Godnat, Sia. Mor, kan du ikke lige synge den der godnatsang for mig? Okay, men bagefter skal du altså sove. Ja, ja. Så er det nat. Godnat, min skat. Stjernerne kigger på mig og lyser ned på dig. Godnat, Sia. Godnat, mor. Hvad var det? Nå, det var nok ikke noget. Hej, Sia. Hej. Dejligt vejr i dag, synes du ikke? Nej, det er bare en kedelig grå himmel. Men det regner jo ikke, og du siger altid, at så længe det ikke regner, så går det nok. Det har jeg da aldrig sagt. Sia, du er vist ikke helt dig selv. Har du haft en dårlig morgen? Bare bland dig udenom og lad mig være. Der er så noget helt galt med Sia. Ja, hun virker ikke helt som sig selv. Hun virker næsten sur. Jamen, det kan da ikke passe. Næh, det er hun jo aldrig. Så jeg kan vide, hvorfor hun bare lige pludselig er blevet det. Jeg tror altså, der er noget galt. Og vi bliver nødt til at finde ud af, hvad det er. Ja, men senere, for nu skal vi til team. Godmorgen, elever. Nå da, I virker da lidt nede i dag. Er der sket noget? Og hvad med dig, Sia? Du plejer da altid at være helt frisk om morgenen. Er der noget galt? Nej. Nå, okay. Nå, find jeres danskbøger frem. Fru lærer? Jeg tror, hvis jeg har glemt min danskbog derhjemme. Så må du bare lave i din ekstra bog. Så er der frikvarter. Ja! Yeah! Hvorfor ignorerede Sia mig bare? Hvad tror du egentlig, der er sket med Sia? Jeg ved det ikke. Måske har hun haft en dårlig morgen. Ja, måske. Men hun har bare aldrig været sådan der før. Nej, det har du vel ret i. Se, Sia kommer. Lad os prøve at snakke med hende. Hej Sia, hvordan går det? Bland dig udenom. Okay, undskyld mig. Sia, det er bare, er der sket noget? Altså, ikke for noget, men du virker overhovedet ikke lige så glad, som du plejer. Er det noget, du gerne vil fortælle os om, kan du altså sagtens sige det. Vi kan godt holde på hemmeligheder. Ja, der er faktisk noget, som jeg gerne vil fortælle jer om, og det er, at jeg har sagt, at I skal blande jer udenom og lade mig være, men I kan åbenbart ikke høre. Okay, der er altså noget helt galt. Ja, og vi bliver nødt til at finde ud af, hvad det er. Ja, men efter skole, for nu ringer skoleklokken. Nå ja. Lad os se, om der står noget i den her bog.
Nej, ikke den her. Hvad så med den her? Nej, heller ikke den her. Ej, det er jo som at finde en nål i en høstak. Ja, jeg ved det godt, men vi er så nødt til at finde ud af, hvad der er sket med Sia, så vi kan få vores gode ven tilbage. Du har ret. Vi er nødt til at finde ud af, hvad der er sket med vores gode ven. Hvad er der sket med vores gode ven? Vil hun ikke komme igen? Hun har altid været så glad, men nu er hun bare fuld af had. Hun har altid været så sej, og altid været god til at sige hej. Men nu spørger jeg, hvor hun hen? Kom tilbage, min gode ven. Hvor er Sia, hvor hun hen? Vil hun ikke komme igen? Hun har altid været så sej, især når hun var sammen med mig. Hvad så med den her? Aha, der står noget her. Hvad står der? Der står, der findes en helt særlig forbandelse, hvor hvis man bliver ramt af den, bliver man sur, trist og gnaven. Det sker kun for folk, der altid er glade. Det må da være den, som Sia er blevet ramt af, for hvad skulle det ellers være? Og det passer jo med Sia, der altid er glad. Men står der også, hvordan man bryder forbandelsen? Ja, der står 1. Stil i en rundkreds rundt om den forbandede. Sig, glæde kom tilbage, baglæns. 2. 2 af jer skal nu gå ind på midten og tage den forbandedes hænder. Imens bliver I andre ved med at sige, glæde kom tilbage, baglæns. Til sidst bliver den forbandede glad igen. Det kræver 10 personer inklusive den forbandede til det her ritual. Og så skal det gøres ved midnat. 10 personer, men hvor skal vi skaffe de 10 personer fra? Max, tænk dig lige om. Vi har jo faktisk en hel klasse. Jo, men det er jo ikke sikkert, de tror på det der med forbandelse. Og hvad med det der midnat? Vi kan da ikke bare snige os ud om natten. Min mor bliver i hvert fald rasende. Max, det her handler altså om vores ven Sia. Det er vores eneste mulighed for at gøre hende glad igen, så vi bliver altså nødt til at gøre et forsøg. Fint, så lad os prøve, men det må altså blive i morgen, for nu skal jeg hjem. Det skal jeg også. Vi ses i morgen. Ses. Har I lagt mærke til det, som om der er noget galt med Sia? Ja, hun virker ikke helt som sig selv. Hun virker næsten sur. Tror I, hun er blevet ramt af en forbandelse? Ej, helt ærligt, Jack. Der findes altså ikke forbandelser. Gør der ikke? Nej, det er bare fjollede idéer i dit hoved. Men man skulle da næsten tro, at det var en forbandelse, for hun har jo aldrig været sådan der før. Ej, ikke også dig. Jeg kan altså godt følge af det der med forbandelser, for hun virker jo slet ikke som sig selv, og jeg synes, at vi skal finde ud af, hvad der er galt. Ja, men hvordan? Vi kan jo ikke se, hvad der sker inde i Sias hoved. Nej, det kan vi jo ikke. Men jeg vil finde ud af, hvad der er galt. Så hvad så nu? Hvad er der sket med Sias gode humør? Nu er hun jo sur som en hund, der gør. Hun er ikke helt sig selv. Tror I, hun vil gøre galt? Hun er ikke som hun plejer, og slet ikke når vi leger. Hvordan hun er blevet forbandet, midt ud i månesandet. Stop. Jack, hvad i alverden er månesand? Det er vel sand på månen?
Nogle gange er du altså lidt mærkelig, Jack. Undskyld mig, men vi er jo faktisk i gang med at synge. Ja, men det var faktisk Jack, der begyndte. Mig? Ja, dig. Jeg er ligeglad med, hvem af det var. Lad os nu bare komme videre i sangen. Det er bare slet ikke sjovt, men virkelig, virkelig, virkelig flot. Det er rigtig, rigtig slemt. Det kan ikke være særlig nemt. Hvad er der sket med vores klassekammerat? Vi håber alle, at der sker noget snart. Hun er bare slet ikke glad. Hun er rigtig, rigtig vred. Se, nu kommer Line og Max. Måske ved de noget om, hvorfor Sia er så sur. Hvorfor står I alle sammen der? Det er fordi, vi snakker om, hvad der sker med Sia. Ja, og hvorfor hun er så sur. Ved I det? Ja, det er fordi, hun er blevet ramt af en forbandelse. Ej, ikke også jer. Nu siger jeg det igen. Der findes ikke forbandelser! Det kan du sagtens sige, men vi har altså læst om det i en bog. Ja, klart. Det passer altså. Tro nu på os. Ja, selvfølgelig. Nå, men vi må altså diskutere videre senere, for nu skal vi til team. Hør godt efter alle sammen. Det, der er sket med Sia, er, at hun er blevet ramt af en forbandelse. En forbandelse, som der kun er én måde at kurere på. Stil jer i en rundkreds, sig glæde, kom tilbage. Baglæns. 3, 2, af os skal nu tage Sias hænder. Jeg ved altså stadig ikke helt, om jeg tror på jer. Kom nu, det er vores eneste måde at gøre Sia glad igen på. Okay, men kun for at vise, at der altså ikke findes forbandelser. Fedest. 1. Stil jer i en rundkreds, 2. Sig glæde, kom tilbage. Baglæns. 3, 2, af os skal nu tage Sias hænder. Yes, nu er I med. Jamen, så lad os da lige synge den alle sammen i kor. 1. Stil jer i en rundkreds, 2. Sig glæde, kom tilbage. Baglæns. 3, 2, af os skal nu tage Sias hænder. Ja, nu giver det mening. Men hvornår gør vi det? Ritualet skal gøres ved midnat, så der gør vi det. Hvad? Det kan vi da ikke så sent. Min mor bliver i hvert fald rasende, hvis jeg sniger mig rundt om natten. Venner, hør nu her. Det her handler om vores klassekammerat Sia, og hvis vi ikke får gjort noget snart, vil hun måske være sur og trist for evigt. Jeg holder med jer, for Sia plejer for eksempel altid at dele sin skolebog med mig, når jeg har glemt min egen. For Sia er både sød og hjælpsom. Jeg holder også med jer, for der var for eksempel en gang, hvor jeg ikke gad matematik, men så muntrede Sia mig lidt op, for Sia er altid glad lige meget, hvad der sker. Jeg holder også med jer. Også mig. Det gør vi også. Kom nu, Sofia. Alle andre er på vores side. Okay, så er jeg også på jeres side. Yeah! Jamen, så ses vi vel ved midnat. Ja, det gør vi. Men vent. Hvem sørger for, at Sia kommer?
Det skal Lina og jeg nok sørge for. Okay, men hvor mødes vi? Vi mødes her i skolegården. Okay. Hej hej. Hvor er mit gode humør blevet af? Det der var der, når jeg slappede af. Nu føler jeg mig sur og trist, og jeg kan mærke hver eneste lille gnist. Alt det føles sort og mørkt, og alt lyset er blevet slukket og tørt. Hvordan skal jeg nogensinde finde mig selv med mit rigtig dårlige held? Sia, vi har virkelig brug for dig nu. Hvad vil I? Jo, vi ville bare spørge, om vi kunne mødes i aften ved midnat. Ved midnat? Man skulle tro, du var faldet ned fra månen. Sia, vi har virkelig brug for dig. Nej, det kan I godt glemme. Det kommer ikke til at ske. Så lad mig nu bare være. Nej, hvad skal vi så gøre nu? Vi kan jo ikke lave vores ritual uden Sia. Jeg har en idé. Fedt, hvad er din idé? I nat kl. 11:30 mødes vi foran Sias hus, og så går vi ind i huset og bærer hende over i skolegården. Okay, jeg har 2 kommentarer. For det ene, hvordan kommer vi ind i huset? De har jo sikkert låst døren. Det har jeg tænkt på, for der var en gang, hvor Sia fortalte mig, at hun sov med åbent vindue, så vi kan jo bare kravle igennem det. Okay, men for det andet, vi kan da ikke bare bryde ind i hendes hus, og hvis vi tager hende med, vil det næsten være som at kidnappe hende. Jamen, det er vi nødt til, for jeg kan altså ikke komme i tanke om andre måder at gøre det på. Det er da næsten ulovligt at bryde ind i andres hus, og hvad nu, hvis hendes forældre opdager, at hun ikke er i sin seng? Max, det her handler om vores bedste veninde, Sia, og hvis vi ikke gør det her, vil hun være sur og trist for evigt. Okay, så gør vi det. Jamen, så mødes vi foran huset kl. 11:30. Hej hej. Jeg ved altså stadig ikke, om jeg er helt tryg ved det her. Bare husk, at det handler om vores gode ven. Okay, nu gør vi det. Nu skal vi bare komme over i skolegården, hvor de andre venter på os. Ikke bil, mørkedag, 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 ikke bil, mørkedag. Hvor er jeg? Sia, du er tilbage. Tak for hjælpen alle sammen. Skulle det være en anden gang? Jeg forstår ikke helt, hvad der er sket. Det er en lang historie, men du skal bare vide, at vi er rigtig glade for at se dig igen. Sia, hvor er du? Nå, jeg må nok også hellere se at komme hjem, inden mine forældre bliver alt for bekymrede. Ja, det må du nok hellere. Også mig. Og mig. Og mig. Det må vi nok også hellere. Hej hej. Husk nu, at selvom I bliver ældre, må I aldrig nogensinde miste jeres glæde. Hej hej. Sia, en sød lille pige. Sia, der er ikke så meget andet at sige. Hun har både en far og mor og en søster og bror. Sia, hun er altid glad, og også når hun spiser ulækker mad. Nogle gange kan hun godt være lidt skør, men er altid i godt humør.